Løj, og velkommen til Entreprenøren i USA. Vi skal hjem af, og jeg var på James' tur, og sidde og hyggesnakke lidt med ham, for det var mega, mega skønt. Nu vil jeg lige trille ned forbi firmaet og se, om ikke det hele det står til, som det skal. Det er den 10. august, der er gået nogle dage, og jeg har også fået lidt over 530.000 for det sidste, det der, hvad hedder det... Restaurantsalg der, som... Hvad? Det er der politiet, det der. Hvad sker der? Hold da fast! Den er da helt gal hernede. Hvad sker der? Nej, der er mange politi her. Tak skal der have. Bevæbnede mænd og det hele, du. Nøj, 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 nøj. Hvad sker der? Den er da helt gal, den her. Hold nu op, altså. Jeg skal dele med det, ikke? Og der står der også. Det var dog udholdt. Tak skal der have. Det ligner nogle AK-47, de står med mig. Nøj! Hold nu! Ej, hvad sker der? Det var da helt vanvittigt! Det lignede sådan en gang... ransagning af forbundspolitiet, eller hvad hedder sådan noget? FBI, eller jeg skal det... Nej, nej, nej! Jeg skal altså lige hen og se, om det hele står til, som det skal hen. Og det er jo det er også mørkt nu her. Puh, der fik jeg godt nok et chok der. Hold nu op altså. Nå, men det ser jo egentlig fint nok ud herinde, kan man sige. Der ligner der ikke, at... nej, det ser fint ud allesammen. Der er lukket og låst, og mine maskiner står her, og... gummigeden, og hvad har vi derovre? Vores lastbiler og det hele, så der er egentlig ikke noget lige at komme efter her. Nå. Ja, der står også det der kran og alt det der. Jeg tror bare, vi triller ud igen. Det kan jeg altså ikke glemme det dernede. Hold da op, mand. Sig mig, hvad... Kunne vi hvad den der er sket? Nå, vi skal hjem af. Hvor den? Det må jeg hjem og fortælle kongen det her. Hold nu op, altså. Kunne vi ved, hvad den der er sket nede hos forhandleren? Det så helt vildt og voldsomt ud. Nej, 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 nej. Altså. Ballade, ballade, ballade. Det er altid. Evigt altid, altså. Nå, jeg må nok hellere se at finde hjem af. Det kan jeg jo hjem og fortælle kongen det der. Gud, det kan jeg jo ikke engang. Hun er jo ikke hjemme. Åh, hun skulle til en veninde. Hun kom først sent hjem, ja. Nå, der er det også lige meget. Så går jeg hjem og spiser en is. Hvis der er nogen is tilbage i fryseren, man må ikke gøre, der er det til entreprenøren. Jeg ved, der blev købt is hjem i går, så det var dejligt. Helt sikkert, men hvad er klokken? Den er lidt over 8, og ja, det har været en lang dag i dag, og... ja, der er så mange ting nu, altså. Men ja, oj, for delen altså, de dyr der. I skal ikke rende rundt herude på vejen, altså. Det er mørkt, så skal I ligge og sove. Se, der rent den ordentligt, man skal altså køre forsigtigt her, når det er mørkt herovre. Det bliver man altså nødt til. Huha. Det var virkelig, det var virkelig modbydeligt at se det dernede, altså. Der var godt nok meget politi. Jeg tror, det kunne godt minde om, at de der store, der holdte nogle ekstra store politibiler inden, som vi ikke rigtig kunne se. Det lignede sådan noget FBI-ting. Uha, dem skal man ikke spøge med, det kan jeg godt fortælle jer. Fordi det er virkelig nogle hårde gutter. Altså. Nå, vi må hellere køre ind herovre, så konen også kan komme ind, når hun kommer hjem engang. Så det er da dejligt. Vi skal lige have den der op, sådan der. Og så kan vi godt komme ind her, tror jeg. Hold nu fast, mand. Nej, nej. Nå, jeg stopper her. Vi skal lige have slået ud det der lys der. Sådan der, og jeg stopper motoren. Og det kunne være, jeg lige skulle tænde noget lys her. Vi kan se, hvad vi laver her. Det ville være dejligt i hvert fald.
Hun er lukket, den er lukket, den er lukket, og ja, kunden, hun kommer hjem senere. Hun skal ud til en veninde, så det er jo fint nok. Men så er der ikke andet for, at jeg bare må gå ind, tænker jeg lidt. Og må ikke vi skulle finde noget lys et eller andet sted herovre? Det tror jeg, vi kan herovre. Sådan der, så kan jeg godt lukke min pandedam. Det var dælme dejligt, det der. Nej, jeg bliver altså lige nødt til at, have noget drikke i køleskabet her. Det der, det var jo da helt vanvittigt, jo. Ja, nej. Jeg kan slet ikke samle mig selv, altså oven på det der. Det var helt vanvittigt, jo. Gud ved i alverden, hvad der er sket. Gud ved om, der står nok ikke noget i nyheden. Vi skal lige have tændt nok en gang. Hvorfor kan det ikke tænde nu? Sådan der. Nej, der er ikke rigtig noget at se der. Det er bare noget værd og sådan lidt af værd. Det synes jeg er meget mystisk, det der. Kan vi stadig høre dem? Nej, det kan man ikke. Det var jo helt voldsomt, det der. Hold nu altså, hvorfor skal jeg rende rundt herude, når det er mørkt? Det kan jeg ikke lide. Jeg træsker ind igen, det kan jeg lige godt. Sådan der. Bum. Hold nu fast. Det kan være, at jeg bare skal sætte mig ned og se noget fjernsyn, og så få stappet lidt af her. Så tror jeg altså ikke, det var så længe før, at jeg faktisk smutter i bad. Og så går jeg simpelthen i seng bagefter. Det bliver jeg nødt til. Nå, men ja, der er gerne at sige. Vi ses sådan set bare i morgen tidlig. Nu vil jeg lige sætte mig og lige nyde det gode fjernsyn, hvad der nu er. Altså, jeg må lige prøve at få sappet lidt rundt en gang, og så lige se, om jeg kan finde et eller andet, der er lækkert. Så vi ses i morgen tidlig. Nå, men ja, godmorgen og velkommen tilbage. Og det var dejligt lige at sidde herude og få en kop kaffe. Det er helt sikkert. Vi kunne heller lige få lukket der. Lige at sætte den her kop over i vasken. Sådan der. Og så skal vi dele med på arbejde. Men min kone er altså ikke kommet hjem. Hun, ja, det ved jeg. Jeg har heller ikke hørt noget fra hende. Det synes jeg er underligt. Hun plejer altid nok at give lyd fra sig, når der er et eller andet. Men det kan selvfølgelig være, at hun er blevet lidt halsnadet i går sammen med hendes veninder. Det ved man aldrig. Det kan jo godt ske, jo. Men hun er her ikke, og jeg har sovet herinde alene, så det hendes bil er heller ikke derude, det har jeg også ude at kigge, så men der er ikke alt for, at jeg sådan set må på arbejde, jo. Og det bliver jo nødt til. Så får vi lukket døren, fordi hun bliver tosset, når hun kommer hjem, og jeg ser, at der ikke er lukket nemlig. Men hun kommer jo nok hjem. Det er sket før, at hun har overnattet udenfor. Og så hvis de først er blevet lidt halsnede, så har hun ikke tænkt sig at ringe nemlig. Vi tager vores dejlige hummer her, og vi skal lige i bakke en gang, og så skal vi håbe på, at den åbner lige her med splitsikon. Så er den der. Fordi at vi skal jo sådan set ud herfra. Og vi skal ned og arbejde, og jeg regner med, at i dag skal vi have tjent nogle basører. Nogle flere basører. Jeg kan lige være sikker på, at den der ikke kører ned der. Og det gør den. Sådan der. Vi triller afsted til firmaet. Der er jo gået nogle dage, og ja. Ja, altså, det der i går, det synes jeg var meget, meget, meget mystisk. det synes jeg altså. Jeg kunne ved, hvad der er sket nede hos forhandleren. Det er jo simpelthen, det var jo helt vanvittigt, så meget politi, og jeg tror, det var FBI, der også var, eller ja, jeg ved ikke, om de har noget, der hedder forbundspolitiet, eller et eller andet over det. Jeg aner ikke noget om sådan noget, jo. Men det synes jeg bare, jeg har hørt noget om på et tidspunkt, men det er ikke sikkert. Det kan godt være, at det er mig, der tager fejl. Det skal jeg ikke kunne sige. Nå, men vi skal afsted i dag. Og det skal nok gå. Det er jeg ikke i tvivl om. Vi skal i hvert fald se nogle penge. Aha. Men nu er jeg sgu kunne forbi forhandleren på et tidspunkt, så lige høre, hvordan der vil ledes. Hvad der er sket dernede. Det er da meget mystisk. Nå, vi skal have solgt noget stabilgrus, fordi det ved jeg, det har jeg rigtig meget af over i... skal jeg lige se, om der kommer nogen der, det gør der ikke til sigt. Der er jo delt med tommel her til morgen. Nå. Men hvad hedder det? Det skal vi have solgt noget af. Og det skal vi over til vejarbejdsfolkene med. Så det er jo dejligt. Det er mega skønt. Så vi kan få solgt det i hvert fald.
Og så må vi se, hvad vi ellers sådan lige skal lave. Der skal nok komme et eller andet på tavlen. Der er masser. Der er altid et eller andet, man kan lave. Jeg kunne være, at vi skulle køre noget kul op, fordi nu har jeg jo fået min bulldozer ned. Og den har jeg også fået rengjort og fyldt op med diesel, så den kan komme i gang igen. Det er jo dejligt, så vi skal grave noget kul op også jo. Nå, vi skal ind, og vi skal lige vende på porten, sådan der. Men delen er ikke kommet, om det er mekaniker. Hvor er han henne? Der ser delen med tomt ud her, det er helt sikkert. Nå, vi kører om og holder her. Det ser ud som om, der er virkelig lukket hernede. Nå, det kan jo godt være, at han lige kommer lidt senere i dag. Han har jo sådan set det, man kalder flægtid, så han kan jo selv bestemme, når han vil komme og gå. Men hvis han holder en hel fridag, så plejer han lige at give lyd, og det har jeg også sagt, det skal han nemlig. Nå, men der er da ikke kommet nogen, det kan jeg da se. Men vi kan da lige stikke om og se, om hans bil er kommet om. Tænker jeg lidt. Men det tror jeg ikke. Ej, så havde han også åbnet porten eller sådan noget. Det havde han altså. Der er ikke noget. Skal vi se, om han holder helt op, han har jo med at holde de mest mærkelige steder, altså. Ikke en meter af skyggen af den der mekaniker der. Nå, det er også lige meget. Ja, hvad skal vi? Vi skal ind ad døren. Vi skal åbne en port, tror jeg. Det bliver vi nødt til. Ja, det ved jeg så ikke, om vi skal, fordi jeg gider ikke at sætte kaffe over, fordi jeg har jo drukket morgenkaffe derhjemme jo, i dag. Han er ikke at se af skyggen. Det hele, det står ligesom det hele tiden er stået. Han ligger ikke hen og snuger den med. Det ved man aldrig med ham, jo. Han kan finde på hvad som helst, jo. Nej, han ligger der ikke. Det var mærkeligt. Nå, der er ikke andet for, at så må vi jo bare i gang, jo. Men jeg har egentlig ikke så rigtig så meget at lave lige hernede, faktisk, fordi at planen er, at vi lige lukker døren, sådan der, og så vil jeg faktisk løbe op til, Scaniaen med krogtræk på, og så, eller kroghejs på. Fordi at vi skal have vores container på, og vi skal dele op og hente noget stabilt. Det bliver vi nødt til. Det bliver vi simpelthen nødt til. Det gør vi altså. Og ja, sådan er det jo. Nå, vi hopper ind i den her, og så får vi lige startet den gang. Og vi kan jo godt skyde krogen ud bagpå. Sådan der. Og så skal vi ellers bare herover af. Ja. Upski. Sådan der. Og så skal vi have bakket tilbage til den der. Så skal vi lige se, hvor vi har den henne. Den har vi derovre. Så skal vi skal lige lidt længere hen, kan jeg se. Så tror jeg, den er ved at være der. Det må måske lige en tand. Sådan. Åh, oh, det var for meget. Vi kan lige lidt tilbage. Sådan der. Så skal vi lige have krogen på en gang. Det var ikke den der. Det var da utroligt, men slet ikke... Nu har jeg måske kommet helt forkert på her. Ah, for den! Jeg fik jo trykket den der krog tilbage i stedet for. Det var smart, det der her. Entreprenør! Tag dig sammen, mand! For den der også! Nå, så! Nu var den der. Bum! Så kan vi få den opdom. Yes! Mega godt! Jeg tror egentlig bare, vi drøner ned, og han kommer op. Ja, næsten. Sådan der. Så kan vi godt trille. Jeg tror egentlig bare, vi kører ned og får hentet noget stabilgrus i maskineriet nu. Og så er det bare om at komme op og få det solgt, tænker jeg. Det er en god ting. Og 4.041.915 kroner har entreprenøren. Og jeg tror også snart, det er på tide, at jeg skal have solgt. Eller ikke solgt, men hvad hedder det? Overført nogle penge til banken. Igen. Men jeg skylder jo stadigvæk 8 millioner kroner. Jeg har kun givet afdrag på 2 millioner. Så det tænker jeg, det kan jeg godt. Nu er det jo sådan, at jeg skylder jo egentlig ham der. Eller skylder. Det gør jeg jo. Jeg skal jo betale for den der dumper der. Til forhandleren. Men det, jeg må jo lige køre ned. Og så tænker jeg lige snakke med ham om det. Og så må jeg få overført nogle penge til ham jo. For han skulle have 1,5 million for den der dommer der.
nummer 2 dumper, fordi den havde jo kørt dobbelt så meget nemlig. Så derfor skal vi også have betalt for det. Det må vi heller gøre. På et tidspunkt også her. Nå, vi skal til højre her. Sådan der. Vi kører ind her. Og så skal vi over have fyldt op med noget... Hvad hedder det? Dejlige stabilgårds herinde, fordi der er det med meget. Fordi alt, hvad der var af sand og... hvad hedder det? RDC, som var oppe i fabrikken med jord, fordi jeg har jo også kørt de sidste par dage her, der har jeg kørt en del jord op, og hvad hedder det, det er jo blevet omdannet, og det har så kørt herned, sådan så der blev lavet noget mere stabil grus, så det var dejligt. Så er den fyldt, så triller vi delen med ned til asfaltfolden, det bliver vi nødt til. Vi skal til venstre, og der kommer ikke nogen, der kommer heller ikke nogen. Det er sjovt, jeg har ikke set en eneste bilist i dag. Strækker de, eller hvad sker der? Nå, vi tager den ind over her. Fordi så skal vi ikke... gøre den der, det der skarpe venstre sving derovre. Så slipper vi for det i hvert fald. Men turen den går derned, ikke? Og ja, vejret det er okay. Sådan, det er lidt overskyet, men det går nok. Tænker jeg. Sådan der. Ja, jeg tænker egentlig, at vi skal få kørt nogle gange. Så vi... Jeg tror, der var omkring 170.000 liter til bilgrus i maskineriet der. Og jeg kan jo have 45 i den her container her. Så det kan jeg jo hurtigt regne ud. Det bliver jo i hvert fald nok en 3-4 ture. Ah, 4 ture, det er jo 180.000. Det kan vi ikke. Men vi kan sige, at vi kan tage 3 hele ture. Med helt fyldt container, så er det dejligt i hvert fald. Så må der da komme nogen penge i kassen. Af de 3 ting. Det er helt sikkert. Det tænker jeg i hvert fald, at der nok skal komme. Det er jeg ikke i tvivl om. Oha. Nu håber vi, at der er masser af plads derovre, så vi kan få listet det her af. Men nu har jeg også taget den her. Den er altså lidt nemmere at lige komme ind med derovre. Det er helt sikkert. Nu skal vi bare lige passe på, at der ikke kommer nogen her, fordi de har det med at kunne komme her en gang imellem. Var der noget med, at jeg kunne svinge direkte til venstre her med den her? Det tror jeg faktisk godt, jeg kunne. Jeg vil lige være sikker på, at vi kommer ud med en kejl der. Der er den der. Og jo, jeg tror godt, den kan komme rundt her. Kan det ikke? Åh, det er jo som bygget til det her. For del da. Vi får lige fyret den her af. Og kører den ikke op? Jo, den gør. Det er meget mig, der skriver lidt med brillerne. Prøv at se det til også ind på kontoen jo. For del da. Nej, hvor er det godt. Simpelthen. Så er vi trillet igen, og den er på vej ned. Sådan der, mand. Så må vi hellere køre den her vej rundt her. Så vi ikke laver alt for meget. Vi skal lige passe på, der er godt kommet nogle gående her engang imellem. Og det går altså ikke, vi kører nogen ned. Nå, der kommer ikke nogen. Og jeg tænker, at vi tager den lige over her. Sådan der. Simpelthen. Jeg kører ned og får fyldt op. Så kører jeg op med det her, for det er sådan. Og så kører jeg ned for tredje gang og henter det også. Og når jeg så er ved at være færdig med det, så tænker jeg, så ses vi igen. Og indtil da, så må I have det godt så længe. Så er vi tilbage. Og ja, det var godt nok nogle køreture. Tredje tur, vi fik læst af. Og 5,3 millioner er vi op over nu. Nøj, det er del med dejligt. Nå, men nu har vi ikke mere det her, vi kan køre ned og tømme. For vi havde ikke til en hel trailer mere. Men det går nok. Nu har vi i hvert fald fået nogle penge på kontoen her. Så det er jo mega, mega dejligt. Jeg skal lige se, der kommer ikke nogen sådan der. Nå, der går en derinde. Hvem er det? Ikke en, vi kender. Nå, men jeg tænker, at nu tager jeg den her vej ud på motorvejen. For jeg tænker, at nu er klokken blevet så mange, så ham forhandler. Han må da være kommet nu. Skal der ned og høre ham, hvad der er foregået dernede? Vi blinker lige ud, sådan der.
Det bliver vi nødt til. Så vi tager lige motorvejen et lille bitte stykke her, så kører vi fra herop. Ligesom vi plejer nemlig. Når vi kører ned. Det er ikke så tit, vi kører på motorvejen, men vi skal fra nu. Sådan der. Men det var godt, at der blev solgt et civilgrus der. Det er delt med helt sikkert. Nu kører vi lige ned til ham der forhandlet der. Det bliver vi altså nødt til. Vi skal ned og... Jeg skal dele med ned og lue. Og se, hvad der er sket dernede. Det er jo helt forfærdeligt, det der. Ja, det er noget mystisk. Jeg har intet hørt fra mekanikeren. Hvad i verden laver han også? Altså, hvis ikke man kommer på arbejde, så ringer man og melder syg eller et eller andet. Nej, han er ikke kommet endnu, vel? Der er fuldstændig mørkt derinde. Lukket og slukket og det hele. Det var del med mærkeligt. Nå, så må vi jo bare... Ja, det ved jeg ikke. Vi skal hernede og lure. Vi trækker ud i yderbanen. Ja, der er ikke noget politi mere. Der er heller ikke nogen af de der. Det var godt nok nogle hardcore gutter, dem der. Vi nu drejer ind her, så ser vi, der holder der nogle biler, men det gør der også tit jo, kan man sige. Sig mig engang, patienterne er lukket helt ned. Det plejer de da ikke at være. Der ser jeg delt med tomt ud derovre. Og jeg må hellere lige stoppe den her. Vi skal dele ud og se, hvad der sker. Kommer ikke nogen. Prøv lige at se en gang. Der ser jo helt vildt tomt ud. Gå hjem, der er åben. Næ. Den er delt med lås. Alt er bare væk inden fra forhandleren. Det var altså mystisk. Og patienterne plejer ikke at være trukket helt ned. De har da glemt lugten, hvis der er, man ikke må kigge ind. Eller hvad er der sket her? Der er fuldstændig alt er væk derindefra. Det er blomster og stol og disk og computer og hvad der ellers har stået derinde. Det var da helt vildt. Er det åbent herovre? Nej, der er også låst der. Det var utroligt. Kunne vi ikke være det? Sig mig engang, hans store Volvo-dumper er væk, og de der minigran, der stod der til Takashi, eller Takashi'en, eller hvad var det, var den hed, sådan noget lignende. Han havde også en randgrav, den der også væk. Sig mig, hvad sker der her? Det er mystisk, det der. Og det er med mørkt her. Ja, mørkt og mørkt, det er måske, der er mørkt, der er tomhed. Jeg kan heller ikke komme ind igennem porten, vel? Nej, den er også låst. Den har nogle gange været åben. Men ikke en disse herom. Nå, lad os prøve at løbe herom og se, hvad der sker. Er det åben her, mon? Nej, der er ingenting, der er åben. Det var da utroligt. De er fuldstændig vanvittige. Hvad er der herom? Der er absolut heller ingenting, og der er heller ikke åben her, vel? Nej. Ingenting. Der står nogle skraldespande, den kan vi ikke bruge til noget. Der står der en højtøjskrænser i hvert fald. Det er da også det eneste. Jo, øj, der er han altså ikke den der store trailer. Den troede jeg ikke, han havde mere. Det var delens. Nå. Ja, den var ellers mega fed, da jeg lånte den her. Nå. Gud ved i alverden, hvor han er henne. Det var meget mystisk, det der. Det synes jeg altså. Hold nu op. Jeg kan ikke rigtig helt forstå, hvad det er, der foregår her, men det virker noget mystisk, det her. Ja, det der, det er vist en af hans ansattes bil, tror jeg. Det er de andre, der også står. Det mener jeg helt bestemt. Nå, det var det med mærkeligt, det der. Det var altså underligt. Fuldstændig tørlagt ind hos den der forhandler. Det forstår jeg simpelthen ikke, det der. Nå, vi kravler videre. Ind i vores dejlige Scania her. Og ja, så må vi jo køre tilbage til firmaet nu. Vi skal jo ud og videre i teksten her. Der kommer ikke nogen, så kan vi godt trille. Sådan der. Vi bliver i yderbanen ude, for vi skal snart dreje til venstre igen. Det synes jeg altså, det er altså meget skummelt, det her. Han er fuldstændig forsvundet fra jordens overflade. Mega, mega mærkeligt.
Nå, men vi kan også, hvad kan vi? Ved du hvad, jeg tror, vi kører i grusgraven. Og nu skulle jeg have kørt hjem til mekanikeren for at se, om han var hjemme. Nå, det gider jeg ikke. Han ligger syg hjemme eller et eller andet, jeg ved det ikke. Men jeg tænker på, at I kan køre ned og få gravet noget kul op. Og så kan vi køre det op til maskineriet herop. Altså, det er lidt noget lort det her, for at sige det rent ud. Jeg skulle snakke med den forhandler jo. Jeg skal jo bruge noget gummiged-agtigt noget. Jeg bliver nødt til at have en gummiged mere, fordi jeg skal bruge en gummiged herovre ved den der stålfabrik. Det bliver jeg jo altså nødt til. At jeg skal jo have noget at køre alt det der op med derovre. Nå, vi drejer ned af her, og se, jeg har jo gummigeden derhjemme, men jeg har gummigeden nede ved den, min Hitachi, den har jo kørt ned til den nye fabrik dernede. Se, der kommer ikke nogen der, og vi kan lige købe selv, der kommer nogen der. Det gør der heller ikke. Sådan der. Hitachien har jo kørt ned til den der lærstingsfabrik der, og så har jeg jo den store kat hernede. Men det kan jo ikke være rigtigt, jeg skal ned, og jeg skal jo bruge en gummiged mere derop til den stålfabrik. Det bliver altså nødt til. Jeg er simpelthen nødt til at have en mere. Det er jo ikke nyt noget, at han er væk, ham forhandleren jo. Jeg kan altså ikke komme og sige, at han er stukket af, så bliver jeg sindssyg, jeg gør. Jeg forstår ikke, hvorfor der er tomt derop. Du ved om, at han har været igennem noget rensagning fra de der FBI-folk, eller hvad det var, der havde været. Vi må heller lige på vægten. Så konen, hun har styr på regnskabet her. Nå, men jeg vil da trille ind under her, og så vil dele med gå ned og hente noget kul, som man siger. Og vi må lige køre lidt forsigtigt igennem her. Der er ikke voldsomt meget plads. Det er der ikke, men jeg fik taget lidt mere jord, og så tog jeg det lille jord, som der lå udenfor os og fik kørt op i maskineriet for nogle dage siden. Men det er jo fuldstændig væk deroppe. Det har den jo ordnet. Så det skal vi også have kørt noget mere af op på et tidspunkt nu. Ja, der er nok at se til her. Det må man altså sige. Se, hvis nu vi lige kan få vendt den her i gang, så er den der. Se, så kan vi altid lige bakke lidt tilbage, tænker jeg. Jeg vil bare lige se, hvor vi har den der hængende væggen, men fordi den gider vi ikke at bakke ind i. Det er der ingen grund til. Overhovedet. Så kan vi holde lige her omkring, tænker jeg. Bum. Den er da ikke godt stå her og knurre, mens jeg kører og får den der læsset. Og så er der også masser af plads til lige at få fyldt den op i. Simpelthen. Nå, vi skal op i vores dejlige gummiged her. Det her, det er ikke ramt. Det kan jeg godt sige. Nej, jeg er altså mega glad for, at jeg har fået købt den her. Jeg har godt nok brugt, men det er jo lige meget. Bare den virker, så er det jo perfekt jo. Gør den her. Det er jo altså vigtigt. Op med skoven i gang. Så lige indover. Nu er det omkring. Så. Hvor er nu? Der er 23. Det er næsten. Der kan næsten være to skove i. Men nej, ja. Næsten. Men det er fint nok. Så må vi køre nogle gange jo. Jo, det lyder godt det der. Det synes jeg altså. Så. Og lige tøb den over i os der. Sådan der. Så kan der ikke være mere. Så må vi jo lige. Vi kan godt det, at vi kører lige den her hen i gang. Så tager vi den henfra igen. Vi kan lade den stå hen, så kan jeg nemmere komme til at vinde, når jeg kommer ned igen. Men vi kan altid lige fylde skoven op sådan der. Bare sætte den her engang. Jeg må hellere lige slukke den her mens. Sådan der. Så løber vi over og tager den her. I gear med den, og så er det bare op med 45.000 liter kul. Som vi kan få kastet af op. Forhåbentlig. Og jeg ved ikke om jeg skulle køre ned og så tage den her kat og så få kørt tingene op.
sådan så jeg kan fylde maskinen op derop, men det ved jeg ikke helt. Jeg skal også have hentet noget jern op i den anden fabrik derop, hvis den har noget. Jeg kan ikke huske, om der er noget i. Kørte jeg egentlig ikke at grave noget mere af det der kalksten den anden dag? Det tror jeg altså, jeg gjorde. Nå, men vi kan jo altid gå op og kigge på et tidspunkt, så kan vi altid lige fylde op. Nu skal vi lige på vejstationen her. Sådan der. Bum. Og så venter vi bare på porten en gang. Den kører ikke så stærkt, men det går. Super godt. Nå. Men lad os da komme deroppe af. Øj, den må arbejde. Den gamle Scania her. Nej, gamle, det er den jo ikke. Men den må arbejde i hvert fald. Det er den nødt til. Fordi nu har vi taget den i dag jo. Kunne jo egentlig også godt bare have taget den der dumper dernede jo. Det er jo ligesom derfor, jeg købte den jo. Men altså, ja. Nu tager vi den her, så er det sådan der. Så tager vi den. Nu sad vi den her, så jeg gad ikke lige hoppe ud nu. Så er der en del her, mand. Mega godt. Så skal vi til højre. Over og have læset det her A herover. Og ja. Det er jo dejligt, at tingene kører, som de skal. Så skal vi lige ind med noget kul herover. Wow. Og ja, det er jo ren kalksten, jeg skal bruge heroppe for. Det er fuldstændig glemt jo. Nå, det må vi jo se, om jeg kan få tid. Nu skal jeg lige finde ud af, hvor har jeg den der henne derom. Vi kan slet ikke se den nogen steder, og den er derovre. Og der var den. Sådan der. Det er bare så vigtigt lige at få bakke ind i den væg der. Det duer altså ikke. Så tror jeg ikke, vi skal længere, fordi så kan det godt være, at den brokker sig lidt om. Vi gør lidt fremad samtidig med her, for ellers så kan den godt finde på at hænge fast om den. Og det er altså ikke så smart. Ja, den er også lige ved at være tom nu, kan jeg se. Næsten. Så tror jeg, den er der. Sådan der. Mega godt. Vi ser, hvor meget fik vi op? Det der, det er jo ingenting jo, altså. Nå, jeg tænker, at vi må hellere køre ned og tage et lidt mere. Sådan, mand. Mega godt. Og hvad siger den her? Så kommer der ikke nogen. Nej, så kan vi godt køre. Smadrer godt, mand. Der kommer en bilist der. Ja, ja, de kører ikke helt så... Nogle af dem, det er nogle fartbøller. Nogle, de kører egentlig okay, kan man sige. Men der er den med mange af de der fartbøller. Det er helt sikkert. Jeg synes, nu er klokken altså 12, og det er formiddag. Jeg har ingen død lyd hørt fra min kone via sms eller noget som helst. Og jeg har heller ikke hørt noget fra den mekaniker der. Man kan godt blive en lille smule urolig. Men det kan selvfølgelig være, at hun ligger derhjemme og snorkbobler. Fordi der var noget med, at hun havde fri et par dage, nemlig. Der var vist et eller andet med hendes arbejde. Jeg ved ikke, hvad der var noget. Det er også mig fuldstændig uvedkommende. Fuldstændig ligeglad med. Nå, men ja, jeg har da i hvert fald en dumper, og jeg mangler skyld. Jeg mangler at betale ham, der jeg forhandler. Men når jeg ikke kan få fat i ham, så er det jo delen svært, jo. Nu har jeg bare stukket halen med benene, eller hvad delen, der er sket. Jeg ved, om de har taget ham med. De må næsten have taget ham med. Det er det der FBI der, de har været nede og hente ham. Det tror jeg altså. Jeg ved det ikke. Jeg ved det simpelthen ikke. Det kunne være, at jeg skulle prøve at ringe til Jørgen. Jørgen, han ved af, hvad der ikke er Jørgen. Jørgen, det er jo ham hjemme i Danmark. James for delen. Det kan være, at jeg skal ringe og høre ham. Han ved alt, hvad der foregår her i landet. Ham skal man ikke kæmpe sig af. Det kan jeg jo fortælle jer. Alt, det ved han bare. Nå, vi stopper her. Og vi stopper ikke her, men vi hopper ud af den. Og så skal vi dele med over og fyre noget mere kul op i den der. Sådan der. Og vi starter den igen. Skal vi lige bare give det sådan der. Og der er masser af plads derovre. Vi
kan også godt sige, at to af de her læsager, der har vi fået kørt 90.000 liter op. Det går der vel lige et stykke tid med, inden man får brugt det. Men nu tager vi det i hvert fald. Og så får det kørt op. Sådan der. Og så kan vi måske, vi kan lige køre over, og så kan vi se, om der er noget jern i maskineriet derovre. Fordi det kan vi også godt bruge. Det har vi ikke så voldsomt meget af. Ellers skal vi jo gøre det, at vi kører ned og henter noget kalksten også. Det er jo i hvert fald, det har vi masser af. Så nu er den fyldt, den der. Og jeg tror egentlig bare, at jeg kører den herover igen. Så må jeg finde ud af på et tidspunkt, om jeg skal ned og bruge den her til at... ...og køre og fylde op med i stålfabrikken. Vi stopper den, og så ser vi så den her nu. Åh, det var lige, den lige har noget eftertænden på. Ja. Ja, der er ikke andet tid, at ind i lastbilen, op med den her, og så får den tømt den af derop. Så ses vi over ved, hvad hedder det, fabrikken med jern i, om ikke så længe. Så, hej. Så er vi tilbage, og vi er ved at få fyldt noget jern i containeren her. Der var et del med noget jern, det var dejligt. Jeg kunne bare ikke lige huske, om der var noget, men må se, hvor meget der er. Det bliver mega godt, det her. Der var læs, der er helt læs, var der. Sådan, mand. Mega. Så kan vi lige få kørt derover også. Det er altså meget skønt, der. Hold nu op. Nå, nu ringer telefonen. Ej, altså, hvem er nu det? Åh, det må jeg lige finde ud. Der kommer ikke nogen der, så kan vi lige køre herud. Nå, jeg må lige... Det er James, kan jeg se. Nej. Jeg tager telefonen, så ses vi om et øjeblik. Nej, det var James. Han sagde, at min kone blev anholdt sammen med forhandleren. Det siges, hun har været... kom nu, kør. Jeg er helt væk på den. Altså, min kone er blevet anholdt med forhandleren og nogle andre mennesker. Og det siges også, at min mekaniker er med i det. Det er, drejer sig angående noget hvidvaskning af nogle penge fra det firma, hvor hun arbejder i. Hold nu fast, mand. Og James, han sagde til mig, har du nogen penge, så får du mit kontonummer, så overfør dem det til. Fordi ellers så kommer de og tager dine penge. Han har en god kilde inden for politiet nemlig, som han er rigtig, rigtig, rigtig god ven. Og han sagde til mig, jeg prøver ikke at tage dine penge eller noget som helst. Få nu overført de penge til det kontonummer her. Og så må vi finde ud af det. Så nu kører jeg altså ned i firmaet, og så må jeg skynde mig at overføre de penge der til James. Det er jo helt vanvittigt det der. Han siger, at de er benegale, de der FBI-folk der. Nej. Jeg har eddermame travlt nu. Min kone er anholdt. Ja, det kan ikke være rigtigt altså. Hvad i alverden er det også, der sker her? Ej, vel, hvad? Vi sætter bare den her i år. Jeg kan slet ikke magte det her. Så sluk den, og så er det ud. Ej, for del, mand. Det kan kun gå for langsomt, det her. Hvad sker der her? Det kan ikke være rigtigt, min kone anholdt. Men den er god nok, siger han. Den er god nok, så jeg må skynde mig at overføre mine penge, så han ikke, de ikke kommer og tager dem jo. Ej, kom nu ind her. For del, mand. Kom nu, ind, så må jeg lige have tændt den her computer her. Sådan der. Det er jo helt vanvittigt der. Der er ikke nogen herinde, det skal jeg lige være sikker her. Mens jeg lige tænder. Nej, altså. Nå, jeg må lige få overført, og så er jeg tilbage lige om et øjeblik. Hej. Jeg kan dårligt finde mig selv. Jeg har overført en masse penge til James. Nu håber jeg, at Dan ikke han tager røven på mig. Så jeg har 387 kroner på mig. Nej. Hvad skal jeg gøre? Min kone er anholdt. Altså, jeg er helt fra den her. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal gøre, eller noget som helst. Skal jeg stikke af, eller... Han sagde også, at de muligvis ville komme ned til mig. For del, mand. Jeg synes, det er noget skidt, det her. Var der ikke noget med, at han havde noget i skufferne her et eller andet sted, som jeg skulle have med, hvis der var noget, der var vigtigt? Det sagde mekanikeren. Nej. Hvad? Nej!
Hvad for noget? De kører det op! Nej! Det er FBI! For den, mand! Hvad sker der? Nej! Nej!